Men ikke meget nu i det her. Det er ikke en skud på mål. Du er med tilbage. Rødovre Futsal, de har 3 minutter og 40 sekunder til at forsøge at vinde det her i Aalborg. Nede med 2 mål. Mads Møller over ved bakken helt op i egen hjørne. Nu mangler han hjem igen. Nu skal han kæmpe som gal for at komme hjem. Rasmus Olsen. Nu Dickinson ligger deroppe og lurer. Kan Rødovre komme op og få sat et pres? Og hvornår trækker de målmænd? De skal stadigvæk hente 2 mål. Ja, hvornår kommer timeout, som vi må formode. Det kommer fra Magnus Sundqvist. Ui, en fodforræder. Tre minutter igen for Rødovre. Og så Dickinson, han får frit løb på den her. Hurtigste mand, han kan afgøre, og det gør han. Luke Dickinson afgør definitivt det her slag. 4-1, og det er der noget af en showman, de har fået i Aalborg. Deres hold. Her ser vi situationen. Mads Møller, der vipper den ud, og det bliver altså med Dickinson, der kan køre frit løb. Og Bæksberg, som satser lige med en stop-check. Ja, han kan godt lide at slå chippen, men kommer altså for sent, og så lukker, må vi gå ud fra Dickinson den her kamp. Showman, de har fået af OB's angrebslinje. Og første udenlandske målscorer i aften. Luke Dickinson. Første